Det er blevet april, og alligevel fryser jeg, som jeg ikke kan huske, jeg før har frosset. Den fede sulemad er spist, og køerne og grisene burde være udenfor. Men ingen kan være udenfor. Allerede længe inden jul faldt kulden tung og massiv ned fra himlen. De voksne siger også, at de ikke kan huske en vinter som den her. Udenfor står frugttræerne med stikkende pelse af isgnister. Måske kan de slet ikke sætte blomster til foråret, hvis det overhovedet bliver forår igen. Fårene kan ikke stampe hul ned til græsset. Jeg er igen og igen ude for at hjælpe dem, men sneen ligger så højt og er blevet så hård som is. Ude på havet er isen så tyk, at man kan gå fra Stevns til Sverige, siger far. Ikke jeg har lyst til at prøve. Jeg burde gå i hi, ligesom grævlingen. Nu bruger jeg dens fedt til at smøre mine læber, for det er, som om frosten har kysset dem, så de sprækker. Bedstemor ligger inde i sin seng med hvide pletter på kinderne og kommer slet ikke op mere. Det er, som om kulden usynligt stikker sine isnende fingre ind under tæpperne og prøver at trække mig med, hvisker hun. Da jeg i dag kom ind efter at have skrabet græsfrit til fårene, gjorde mine fingre så ondt, at jeg var sikker på, at mine tårer ramte gulvet som dråber af is. Nu er mine hænder blevet mørkerøde, og jeg kan bevæge alle mine fingre igen. Jeg tæller højt til 10 igen og igen, og hver finger svarer ved at bukke stadig dybere. Jeg er blevet sat ind i skorstensovnen. Den er stadig varm fra de bagte i morges, så de skal fyre op igen til aftensmaden. Men jeg fik lov at feje den ren for aske og krybe helt ind i hjørnet. Jeg får sod på mit tøj, hvis jeg læner mig op af stenene, og hvis jeg trækker vejret for kraftigt, får jeg støv i næsen og nyser, som om jeg var forkølet. Men her vil jeg gerne blive siddende, til æbletræerne springer ud igen. Jeg er ved at falde i søvn i den skønne varme, men så får jeg en idé. Kunne de ikke bære bedstemor herind? Jeg ved ikke lige, hvordan det skulle kunne lade sig gøre, når hun er så skrøbelig, men hvis de voksne hjælper, kan det vel lykkes? Nu kommer mor stille ud i skorstensrummet. Hun har tårer i øjnene. Jeg kan mærke, hvor kolde hendes hænder er, da de griber fat i mine. At bedstemor? Spørger jeg forskrækket. Ja, nikker mor. Nu er hun i Guds varme arme.